Når jeg får dig ved havet, så tager jeg altid ud, før solen står op. Og så har jeg en kop kaffe med og min campingstol. Og så sætter jeg mig og venter på, hvilke fronter vor herre har tænkt sig at sende ind over landet den dag. Altså, det er jo lys. Fotografi er jo lys. Og selvom havet for mange ser fuldstændig ens ud, så er det for mig altså nyt hele tiden. Altså, der er så mange nuancer og så mange små, fine detaljer, som man kun kan vente på. Altså, det er absolut ikke gråt i gråt for mig. Da jeg var yngre, så fotograferede jeg mest mennesker. Og jeg var meget, meget god til at komme tæt på mennesker og komme ind bag facaden og afmontere fordomme og sådan noget. Det var simpelthen det var den opgave, jeg havde på en eller anden måde stillet mig selv. Jeg havde forlæst mig lidt på det humanistiske dokumentarfotografis teser og Steinken sagde allerede i 1912, at det er fotografiets opgave at forklare mennesket for mennesket og hjælpe det til selverkendelse. Og det var ligesom min arbejdstese i mange år. Så er der sket nogle forskellige ting i mit liv, som gjorde, at jeg ikke havde det samme overskud til at komme, fordi det kræver meget at komme så tæt på mennesker. Og så fandt jeg ud af, at jeg havde det aller bedst, når jeg bevægede mig ude i naturen og fotograferede naturen. Og skabte en ro, altså det man jo gør, når man fotograferer, fordi man kan jo fotografere alt. Det er, at så går man hen til noget kaos, og indrammer det og bringer orden i det her kaos. Og så skaber man ud af kaos orden. Og mentalt set var det en god proces for mig. Og jeg begyndte så at arbejde i det nordlige Grønland, fordi jeg har egentlig aldrig været sådan tålmodig på en utreret plan, kan man sige. Men jeg fandt ud af, når jeg kørte med de her fanger på hundesleden, at jeg ikke bestemte noget som helst. Jeg måtte bare overgive mig. Overgive mig til dem, overgive mig til, hvad naturen ville bringe. Og den arbejdsmetode var meget, meget profitabel for mig. Fordi jeg fik nogle ting, fordi jeg havde tålmodighed til at vente på dem. Før havde jeg opsøgt dem sådan meget agerigt, og skulle hele tiden ud til kanterne og sådan noget. Men at sidde i Grønland på en hundeslæde, uden at have nogen kontrol, og bare tro på, at på et tidspunkt, når du har gået igennem utrolige strabasser, så vil du blive belønnet med en vanvittig stor naturoplevelse. Det viser at holde stik. Og jeg arbejdede faktisk på en bog om det nordvestlige Grønland, Ultima Thule, på samme tid som jeg arbejdede i Tøndermarsken. Og det der med også det der uendelige syn, man har i Grønland, men man også har i marsken, det betød på en eller anden måde, at jeg kunne tage min arbejdsmetode fra Thule med til Tøndermarsken. Og det var den her meditativ arbejdsmåde, hvor man, da jeg var humanistisk dokumentarfotograf, der var jeg jo selvfølgelig vanvittigt glad for Cartier-Bresson for eksempel, og hans tese var jo det her, det afgørende øjeblik, at man stopper tiden. Men i hele den proces, med, hvor jeg skiftede fra fotografere mennesker til landskaber, så fandt jeg ud af, at jeg slet ikke havde lyst til at stoppe tiden, men jeg faktisk havde lyst til at læse tiden ind i billederne. Altså når jeg fotograferede i Grønland, så var min ambition, at de billeder, jeg tog,
kunne man på et eller andet plan lige så godt have set for 300 år siden. Altså i stedet for at stoppe tiden, så læse tiden ind i billederne. Så når folk ser dem, så kan det have en meditativ virkning, at man selv falder til ro, at man går ind i billedet og føler billedets ro, fordi jeg har haft ro. Altså det er ikke sådan noget hektisk med at fotografere nogle mennesker, der løber ned ad nogle gader, men giv folk et tilbud om at gå ind i mine billeder og finde ro. Altså, jeg mener faktisk, at mit arbejde med landskabsfotografi, altså landskabsfotografi, har jo næsten taget over fra landskabsmaleri. Der er ikke så mange landskabsmalere mere. Men i princippet arbejder jeg på den samme måde som landskabsmaler. Det er ikke kameraet eller computeren, eller, der bestemmer overhovedet, hvordan mit billede ser ud. Det er kun mig, der bestemmer, hvilke farver jeg vil have frem. Så jeg bygger det faktisk op, mere eller mindre fra grunden. Jeg har bare samlet de informationer, jeg skal bruge for at skabe mit billede. Jeg siger altid, at jeg laver billeder, fordi det billede, som kommer i kameraet, når jeg fotograferer, er kun det udgangspunkt, jeg har for min videre bearbejdelse af billedet. Det er jo vanvittigt tit, hvor der er mange blænders forskel på himlen og på jordoverfladen. Og der bliver jeg tit nødt til sådan i, altså jeg kalder jo Photoshop for mit digitale mørkkammer. Mange mener fejlagtigt, at Photoshop er lige med sådan en negativ form for manipulation. Men vi har jo altid manipuleret med billederne. Altså for eksempel da jeg var yngre, altså helt tilbage i 80'erne, der manipulerede jeg helt vildt meget, fordi der tog jeg alle farver ud af billedet, fordi jeg fotograferede sort-hvid. Det var der egentlig ikke nogen, der stillede spørgsmålstegn ved. De sagde ikke, at det manipulerede, man accepterede, at det var et sort-hvidt billede. Ikke? Nu er de filer, som jeg optager, de er i farve. Jeg har stadigvæk en eller anden dybliggende kærlighed til det sort-hvide. Så jeg er ikke en, der forstærker farver, jeg er en, som svækker farver. De der præfabrikerede konverterings-apper, der ligger i telefoner og i moderne digitale kameraer, de styrker farverne, de giver meget, meget blå himmel og meget, meget røde postkasser og meget, meget grønne marker eller gule sennepsmarker. De lægger til. Og det tilbud, som de indbyggede konverteringsredskaber, der er i de fleste af vores kameraer i dag, dem
dem er jeg fuldstændig kælderkold overfor. Altså, jeg respekterer det som en reference, om billedet er veleksponeret, eller om det er skarpt, eller sådan nogle ting. Men hvordan det tager sig ud, interesserer mig ikke. Det begynder jeg først at arbejde med, når jeg konverterer min fil ind i mit Photoshop-program. Og så begynder jeg simpelthen at tage stilling til, hvilken farve jeg synes himlen skal have, hvilken farve jeg synes marken skal have, hvilken farve jeg synes hunden skal have. Og det er ikke sådan, jeg skifter fuldstændig fra blå til rød, men det er meget, meget tit, at jeg svækker den blå farve med næsten 80%. Jeg bygger simpelthen mit billede op med de farvenuancer, som er min palet. Og det ser helt vanvittigt meget anderledes ud, end det billede, som displayet bag på kameraet viste mig, lige da jeg havde taget det. Så jeg laver billeder. Som udgangspunkt synes jeg kun, at der er de regler, man opstiller for sig selv. Det er klart, med fotografi, så kan der være en overenskomst mellem en avis og dets læsere. At i første sektion i Politikken forventer læserne, at de fotografer, som avisen har sendt ud, at det, de kommer hjem med, er rimelig i overensstemmelse med de ting, som faktisk skete. Men jeg er jo ikke en ansat fotograf. Jeg tager jo billeder på mit eget opdrag. Der er ikke nogen, der har bedt mig om at tage billeder. Så i forbindelse med mit brand, er der ingen forventning om, eller jeg har ikke garanteret nogen beskuer, at det, jeg viser på et billede, også kan ses ude i virkeligheden. Det jeg gør, det er, at jeg giver dem et bud på at se noget, de måske har set rigtig mange gange, på en ny måde. Jeg havde en oplevelse på Tønder Kunstmuseum, hvor jeg udstillede mine Tønder Mars-billeder, hvor jeg sagde til den gruppe, jeg viste rundt, at de kunne ikke gå ud i marsken og opleve det, som jeg viste på billederne, men fordi det fandtes ikke i virkeligheden. Der var der en mand, som blev meget, meget vred. Han syntes, det var noget københavnerpjat, at jeg kunne have billeder af noget, der ikke fandtes i virkeligheden. Han havde aldrig hørt noget værre. Det var jo dumt, det var jo. Og han blev ægte provokeret, Anne. Men det billede, jeg stod og talte om, kunne han ikke se i virkeligheden. Fordi at det var et samspil mellem den optik, jeg havde lavet, og det tidspunkt af dagen, jeg var der, og den måde, jeg havde bygget det op efterfølgende. Altså, det var en kondensstribe efter et fly ude bag nogle tågede skyer, og så en markvej. Og det billede findes ikke i virkeligheden. Det er et billede, som jeg har indrammet og bearbejdet, så det lige pludselig bliver en oplevelse. Men det, jeg sagde til ham, det er, at det, du kan bruge mine billeder til, det er at blive inspireret til, måske i stedet for at tage ud i marsken, når du har spist morgenmad, så tage ud i marsken, før du spiser morgenmad, når solen står op, eller gå derud, når solen er gået ned. Altså, prøv at se det på nogle andre tidspunkter. Altså, det er kun en af de inspirationer, man kan give. Men man kan jo give folk lysten til at se det samme på en ny måde. Og jeg kan ikke se, at der egentlig er så mange andre formål
med kunst, det end at tilbyde folk en anden måde at se det samme på. Jeg tror, et godt billede kan være udgangspunkt for en dialog mellem mennesker. Eller i hvert fald den type billeder, jeg efterstræber at lave. For jeg efterstræber at lave åbne udsagn. Jeg havde en meget politisk periode fra midt i 70'erne til sidst i 80'erne, hvor jeg troede, at jeg kunne lave sådan politiske statements i billeder, som ville forandre noget. Og det lykkedes jeg jo med, fordi de blev jo trykt i aviser, magasiner og bøger og sådan noget, og den største af de ting, jeg lavede på den bog, var en bog, der hedder Solomon's House, hvor jeg fulgte nogle teenagepiger i Nicaragua, som måtte prostituere sig helt ned til en alder af 11-12 år. Den fik jeg ud på det meget fornemme amerikanske fotobogsforlag Aperture, og havde en drøm om, at jeg kunne rokke lidt ved den der dobbeltmoral, som jo er særdeles fremtrædende i det amerikanske samfund. Altså på den ene side beskytter de deres egne teenager mod vulgære ord ved at lægge bip-lyde ind over dem. Samtidig med, de fører en udenrigspolitik, som har som konsekvens, at piger ned til 11-12 år må prostituere sig for at overleve. Den bog arbejdede jeg på i mange år, og det var en kolossal indsats. Jeg brugte alle mine penge og alle mine kræfter og alle mine færdigheder for at stå det igennem. Og da bogen udkom, faldt den fuldstændig flad og fugtig til jorden, og havde stort set ikke nogen impact, som jeg havde drømt om. Og da jeg kom hjem derfra, så fuldstændig uden sammenhæng, så lå der et meget stort legat for Statens Kunstfond. Og så havde jeg snakket med min kone om, fordi hun havde så efterfølgende spurgt, hvornår er du gladest? Hvornår har du været gladest, når du fotograferede? Hvornår har du været mest i balance med dig selv? Hvornår har det været givet den største nydelse? Og så sagde jeg, det var dengang, jeg var i lære som fotograf og fotograferede med storformat kamera og fotograferede landskaber i farver. Så lå der det der meget, meget store legat fra Statens Kunstfond. Og så besluttede jeg mig for, at nu vil jeg bruge den mulighed til at bosætte mig i Sydamerika i 2,5 måned, hvor jeg kun ville fotografere landskaber på stor format i farve. Og jeg måtte ikke lade mig, det var et dogme, jeg måtte ikke lade mig forvirre af, at jeg boede i Quito, og der var mange uroligheder, og jeg kørte ud på landet og ud i junglen hver dag og fotograferede. Og da jeg så kom hjem, så hængte jeg billederne op nede i Fotografisk Center på Gamle Strand. Og så var der et billede af en meget, meget lang mur. Og bag ved muren var der et stort, smukt bjerglandskab. I muren var der en sort dør. I den sorte dør var der et lille firkantet hul. Ind i det firkantede hul var der en lille rød prik. Til åbningen af udstillingen kom der en kvinde og tog mig i hånden og sagde, at hun gerne ville købe billedet af Rosenhaven. Og jeg sagde til hende, jamen, jeg har ikke noget billede af nogen Rosenhave. Og så tog hun mig over til det der billede, og så pegede hun på den røde prik.
Og så sagde hun, den røde prik er en rose, fordi bag den mur er der en rosenhave. Og så tænkte jeg, det var da satans. Ikke? Nu har jeg råbt så højt i mine fotografier. Jeg har gået så tæt på. Jeg har virkelig understreget alt, hvad jeg havde af anklager og opfordringen til omsorg. Og jeg havde virkelig råbt højt. Ikke? Og der skete ikke en skid. Det gjorde der så, men der skete ikke så meget. Og så tager jeg et billede af en mur og et bjerglandskab. Og så er der en rød præg i det billede, der inde i hovedet på beskueren skaber en rosenhave. Så det var jo en, altså det er jo der, det store skift sker i mit fotografi. Det er, at jeg faktisk kan skabe billeder ind i hovedet på folk, som er meget større og vigtigere end de billeder, som helt konkret er på mit fotopapir. Ikke? Og det er derfor, at jeg... det er derfor, jeg tror på, at der faktisk, jeg faktisk også har en mission med mit landskabsfotografi. At jeg er midt i den her fuldstændig fordummende tidsalder, hvor... folk spilder tiden på reality-programmer og X-Factor, hvad fanden det hele hedder. At jeg så går ud og indrammer noget i naturen og kommer tilbage til folk og siger, prøv at se, det er derude, det venter på jer. Det er meget rigere, det er meget større, det er meget... mere involverende end del af at spise af med i de der forstillede virkeligheder, som folk bliver præsenteret for. Altså falder de sidste to sammen, tror jeg. Eller, altså, jeg vil jo have, at den yderste sorte... Nå, nej, det kan du se. Den er jo meget mere sortere matchprintet end trykket. Ja, det kommer lidt an på vinklen, du ser. Nej. Prøv at se, sådan der, ikke? Der skal ikke sort ud. Nej. Det skal der ikke. Pussy er, at jeg altid har vidst, at jeg ville være fotograf. Og jeg ved ikke, hvorfor, for ingen i min familie. Altså, vi havde ikke nogen, mine forældre havde ikke nogen venner, der var fotografer, og ingen i min familie var fotografer, men jeg vidste, at jeg skulle være fotograf. Ja, det er ikke sådan, jeg tror på reinkarnation og sådan noget, men det er besynderligt, at jeg havde den absolute overbevisning, at det, jeg var tiltænkt her i livet, det var at være fotograf. Jeg husker, at vi var på lejrskole på Bornholm i 8. klasse, så havde jeg sådan en attitude, at kunne de der idioter nu ikke blive færdige med at fotografere deres lorte turistbilleder, så jeg kunne komme til, fordi jeg tog rigtige billeder. Og jeg havde ikke noget at have det i. Jeg havde et dårligt kamera, jeg havde fået konfirmationsgave. Men jeg havde en... Jeg synes altid, at jeg lavede billeder, som ville mere end bare det, de viste. Altså, hvis vi nu bliver på Bornholm, på lejrskolen, så
var der mange af mine skolekammerater, der fotograferede, at Ove sprang i for 3 meter ved dem. Det gør jeg også, men jeg fotograferede ikke Ove, der sprang i for 3 meter ved dem. Jeg fotograferede en mand, der fløj i luften. Altså, jeg oversatte hele tiden det, jeg fotograferede. Så havde jeg også den der anden del af mig selv, som var den anti-autoritære. Da vi travlede op i tårnet i Almindingen, så stod der, at man ikke måtte fotografere radaranlægget. Og jeg kunne jo ikke komme til for at komme til at fotografere det der radaranlæg. Det var bare det eneste, jeg ville. Det var ikke et godt billede. Men når man ikke måtte, så ville jeg i hvert fald fotografere det. Mm. Ja, altså, så jeg havde begge sider, som har præget min karriere. Altså, min anti-autoritet har altid ligget der som en grundstemning i mig. Jeg har haft virkelig, virkelig, haft det virkelig svært med mange voksne autoriteter. Egentlig ikke, fordi jeg sådan helt målbart satte mig op imod deres autoritet, men de kunne fornemme, at jeg ikke respekterede dem. Altså, så mange, mange autoriteter har vildt mig noget, sat mig på plads, eller få mig til at ændre mig, eller altså, fordi jeg tror, jeg har udstrålet den her anti-autoritet. Jeg har haft mange, mange lærere, som har smidt mig ud fra undervisningen. Det der anti-autoritære har jeg i hvert fald ikke fra mine forældre, fordi det er måske ovenikøbet en reaktion på mine forældre. For mine forældre var meget, meget autoritetstro. Altså, jeg er vokset op i en meget, meget småborgerlig familie. Så jeg ved ikke, jeg er jo for ung til at være 68'er, altså, men alligevel fik jeg det der ungdomsoprør sådan lidt ind over via min bror, som er et par år ældre end mig, som holdte Politisk Revue, som var en meget venstreorienteret avis, som viste billeder fra Vietnam og måske har min brors engagement i radikal ungdom og sådan noget spillet ind. Men vi er nu også forskellige. Altså, jeg havde min helt anden egen måde at være anti-autoritær på. Der var fandme ingen, der skulle bestemme over mig. Altså, da jeg var færdig med min uddannelse som reklamefotograf, så stoppede jeg dagen efter, fordi jeg synes, at jeg vil bruge min tid på noget andet end at bare at få folk til at forbruge endnu mere, ikke? Og jeg havde stiftet bekendtskab med den der humanistiske dokumentariske tradition, og jeg begyndte så, og den første udstilling, jeg lavede på Kulturhuset i Randers, den hed Vi kender dem nok, men hvad laver de i grunden? Som handlede om sådan to figurer i bybilledet i Randers, som egentlig af de fleste blev anset for enten at være subsistensløse eller alkoholikere, fordi de var klædt på i forhold til det, de lavede. Den ene var bådsmand nede på havnen, og den anden var vinduesbusser, ikke? Men så fulgte jeg dem, både på deres arbejde og derhjemme. Og så kan jeg huske, at jeg fik 500 kroner af Kulturhuset Anders som tilskud til at lave en udstilling. Så lavede jeg en børnebog sammen med en kammerat, som vi fik ud på Borgens Forlag. En fotografisk børnebog, sådan lidt ret politisk børnebog. Men i mange år var det simpelthen den bog, jeg tjente flest penge på
i biblioteksafgift, fordi at dengang købte man, jeg tror, bibliotekerne købte 1200, eller sådan. Nu køber de 3. Så begyndte jeg at lave lysbilledeserie. Jeg var med solvognen på Solvognens rebilaktion i anledning af USA's jubilæum, hvor solvognen havde klædt indianer her ud, som angreb festlighederne. Og der var jeg blandt indianerne med mit kamera. Og det var første gang, jeg fotograferede sådan politiovergreb. Og jeg kan huske, hver gang, at de der betjente slog en af indianerne, så gjorde jeg sådan her, fordi, og da jeg kom hjem, så var der ikke et eneste billede på min film, hvor betjenten ramte, fordi jeg simpelthen reagerede, i stedet for at trykke på knappen. Så det, der lærte jeg meget. At hvis jeg skal være lidt bagklog, ikke? Så kan man sige, så har jeg nogle gange overvejet, om det, at jeg altid blev anset som en trussel for voksne. At det, at jeg aldrig så, at det, at jeg aldrig syntes, at de så mig, som jeg var. Det vil ikke være helt skævt at tro, at når jeg så ser de der to mennesker i bybilledet i Randers, som de fleste tror er alkoholikere, at jeg så beslutter mig for, at nu vil jeg se, hvem de i virkeligheden er. Altså se bag om fordommen. Der kan godt være en sammenhæng der, at jeg synes ikke, de voksne så mig. Jeg synes, de så en karikatur af mig. Jeg tror, min ægte interesse... Jeg tror, at min ægte interesse for at gå bag om klichéen, gå bag om fordommen, måske delvist skyldes den måde, jeg selv følte mig misforstået på. Okay. Det er godt. Jeg kan godt lide at se lidt af, hvad der går. Altså, jeg respekterer jo mesterskabet. Altså, jeg er vild med Peter Bastians bog om mesterskab. Og jeg abonnerer på den der med, at du skal have prøvet noget 10.000 gange, før du er mester. Der er meget, meget få, jeg har meget, meget få forbilleder, men jeg har mange, som jeg er inspireret af. Og min største inspiration er ubetinget den svenske fotograf Anders Petersen. Det var min gode, desværre afdøde ven Per Folker, tidligere fotochef på Politiken, som introducerede mig til Anders. Men Anders lavede en af de fineste bøger, der er lavet i hvert fald i Europa, Café Lemitz. Han lavede den, da han var 24 år, hvor han netop fotograferet bag om klichéerne. Altså, han så de mennesker, der kom på den der reberbaren bar.
som var luder og lommetyve og forbrydere, men han viste os menneskerne. Og den der Café Lemit var absolut min bibel. Altså, kameraet er min adgangsbillet til verden og min adgangsbillet til andre mennesker. Jeg kan ikke sidde på en bar i Barcelona og begynde at tale. Altså, hvis jeg sidder alene på en bar i Barcelona og er helt alene, så kunne jeg ikke drømme om at tale med den, der sidder til venstre eller højre for mig. Det synes jeg ikke, jeg har nogen ret til. Jeg på den måde er meget sky eller bange for at blive misforstået. Men hvis jeg har mit kamera, så kan jeg gå hen til den mest vildt fremmede menneske, det mest obskure sted i verden, og sige, jeg interesserer mig for dig, må jeg komme tættere på dig. Altså, fordi det er det, jeg synes, man gør, når man fotograferer. Så siger man, altså hvis man siger, må jeg tage et billede af dig, så siger man, jeg interesserer mig for dig. Og jeg har altid følt kameraet som den retfærdiggørelse af det sociale behov, jeg havde for at lære fremmede mennesker at kende. Jeg synes, at kameraet var simpelthen billetten, og det var også billetten for mig til at rejse ud og opleve andre kulturer. Jeg har aldrig rejst på ferie, jeg tror aldrig, jeg har været på ferie. Men jeg har altid sådan haft lyst til at rejse ud og se, hvordan det i virkeligheden var, for jeg troede, altså min anti-autoritet spillede jo også ind på medierne og på nyhederne på tv og sådan noget. Altså, jeg husker, min kone sagde, vidste altid 3-4 dage før, jeg selv vidste, at nu ville jeg rejse til Nicaragua, eller nu ville jeg rejse til Vestbredden. Fordi hun kunne simpelthen høre på mine reaktioner, på de reportager, vi så, at det ville jeg altså se med egne øjne, for jeg stolede ikke på den forenkling, som jeg synes, at de der konflikter ude i verden hele tiden blev præsenteret med. Altså, hvis man har den ambition, som jeg har, at komme meget, meget tæt på de mennesker, jeg fotograferer, og frem for alt komme om bag facaden, det vil sige komme ind i et intimt rum. Man får ikke adgang til det intime rum, hvis man ikke blotter sig selv. Altså, og tommelfingerreglen er, du får ikke mere end det, du giver. Altså, hvis du vil have intimitet, så må du tilbyde intimitet. Jeg har en meget god ven, en vanvittig dygtig fotograf, Anders Petersen, en af Europas fineste fotografer. Han sagde altid til mig, jamen Henrik, du kommer ikke som en jævla fotograf, du kommer som en medmenneske. Det var sådan hans tese, ikke? Og det er simpelthen det er måden at komme tæt på folk og tilbyde hele sig selv. Det er også derfor, det er så udmattende. Fordi nogle gange ender det jo ikke med et langt venskab. Så ender det bare med et intenst, kort venskab. Ikke? Hvor begge sider blotter sig. Og jeg ved egentlig ikke, hvorfor jeg er ikke fuldstændig sikker på, hvorfor jeg holder op med at fotografere mennesker. Jeg har inderst inde et dybt ønske om at begynde at fotografere mennesker igen. Men jeg tror, at det har noget med min kones død at gøre. At jeg kunne ikke... Jeg stod virkelig på mål i hendes sygdomsforløb og skulle servicere alle med rapporter og skulle holde kontakt med hospitalet og fortælle hende de svære ting, der skulle siges og sådan noget. Hele det der, altså det år, hvor jeg passede hende og passede hendes piger og passede hendes omgangskreds. Altså jeg var simpelthen, jeg var tom, da hun endelig døde, ikke? Og jeg kunne slet ikke forestille mig, at jeg skulle begynde at involvere mig så tæt med mennesker igen,
Og derfor begyndte jeg at fotografere landskaber, fordi altså, så på den måde så blev jeg jo ikke religiøs, men naturen blev min kirke. Altså, der kunne jeg gå ud og få trøst og ro, frem for alt ro. Jeg havde brug for ro. Og så blev jeg bare ved. Altså, men jeg har en stor lyst til at komme til at få fotografere mennesker igen. Thank you.